Goddag og velkommen til det her program, som hedder Et ord til eftertanke. Og jeg vil også takke dig for, at du har stillet ind på vores kanal i dag. Jeg ser det som et stort privilegium, at du har lyst til at give noget af din tid til det her program og til at høre på mig den her dag. Og samtidig så vil jeg også bare sige, at i Bibelen, der står der faktisk, at Gud, han belønner dem, som helhjertet søger ham. Og jeg tror på, at en af årsagerne til, at du ser på det her program, det er fordi, at du ønsker helhjertet at søge Gud. Og det er rigtig godt. En rigtig god ting, og det er jeg glad for, at du gør. Jeg tror på, at Gud, han har vidunderlige planer med os. Han er en god Gud. Og der er slet ingen grænser for hans godhed og hans storhed. Han har så mange gode ting, som han ønsker at gøre i vores liv. Og det, jeg vil tale om i dag, det er, hvordan vi bliver en overvinder. Hvordan bliver vi overvindere i livet? Hvordan bliver vi den slags personer, som har det overskud, som vi egentlig alle sammen drømmer om at have? Jeg tror på, at Gud han ønsker at hjælpe os til det. Men hvordan bliver vi vindere i livet? Gud han ønsker, at vi skal have det godt. Han ønsker, at vi skal blive vindere i livet. Og Gud han har jo al den magt og al den kraft, der overhovedet nogensinde er brug for i vores liv, til at vi kan blive vindere. Og det første, jeg vil komme ind på, det er, hvad er det, der kan hindre os i at opleve, at Gud han griber ind og hjælper os i vores liv, sådan at vi bliver overvindere. At vi ikke bare lever gennemsnitligt, eller at vi lever i depression og nederlag, men vi virkelig bliver den slags overvindere, som Gud han ønsker, vi skal være. Og man kan spørge, hvad er det, der gør, at Gud ikke griber ind, sådan at vi ikke ender med at blive alt det, som vi kan blive? Jeg tror, at det har meget med vores egen indstilling, vores egne holdninger at gøre til tingene. Hvordan reagerer vi, når vi kommer ud for svære ting, når vi kommer ud for situationer, hvor der er pres på, hvor der er stress, hvor der er umiddelbart nederlag, hvor der er kæmpe problemer, der kan tårne sig op omkring os. Måske mange på rad og række kan de tårne sig op omkring os. Hvad gør vi så? Og kan Gud hjælpe os der? Jeg tror på, at Gud han ønsker at hjælpe os. Men hvis vi hele tiden beklager os, hvis vi hele tiden brokker os, og bare synes, det er så synd for os, ser på vores egen navle, og ikke ligesom ser ud for os selv, og prøver at hente noget hjælp fra Gud, jamen så vil vi blive ved med at sidde fast i de her ting, og vi vil måske unødigt længe komme til at køre i en negativ cirkel i vores liv. Problemer, vi har, kan også skyldes mangel på respekt for autoriteter, mangel på respekt for ledere omkring os. Det kan også være, at vi ikke er ærlige nok til at indrømme, at vi faktisk selv har nogle problemer i vores liv, som vi har brug for at gøre op med. Vi har måske nogle dårlige vaner, nogle dårlige måder at tænke på, noget, som vi er blevet opdraget med måske, noget, vi har fået ind, nogle holdninger, der bare er kommet ind, som bare kører i en negativ skure hele tiden. Og det er en af de ting, som kan hindre os i at komme ind i at opleve alt det, som Gud har til os. Fordi Gud har virkelig gode ting til os. Også langt mere, end hvad vi kunne drømme om. Så der kan være mange ting. Men der er én ting, der er sikker i forhold til alle de her ting. Det er, at det er ikke Guds skyld, at vi står i problemer. Det er ikke Guds skyld, at der er negative omstændigheder. Eller Guds skyld, at måske at mennesker de er ude efter os. Det er sådan, der er et universalt princip for alle mennesker, som går ud på, at det, som vi sår, det kommer vi også til at høste. Så hvis vi sår godhed, hvis vi sår kærlighed, og ikke er bagtalende, negative og bitre mod vores omgivelser, men vi gør noget godt mod andre mennesker, også selvom de måske har gjort os noget ondt, så vil vi komme til at høste det. Fordi Gud, han kan jo se, hvad vi gør, og han vil belønne os. Også selvom det måske ikke sker lige med det samme, men vi er velkommen til at opleve, at tingene de vender sig, hvis vi holder fast i Gud. Gud, han er jo nødt til og lad os gøre, hvad vi vil, hvis der skal være noget, der hedder ægte kærlighed. Det kan være, at der er nogen, der spørger, hvorfor griber Gud ikke bare ind? Hvorfor gør han ikke bare noget for mig? Hvorfor ordner han ikke bare tingene for mig? Det er, fordi han ønsker at samarbejde med os. Han har givet hver eneste af os, dig og mig, en fri vilje, sådan at vi kan vælge, hvad vi vil gøre, hvordan vi vil give respons i forskellige situationer, som vi kommer ud for. Og det er vores ansvar. Hvordan vi reagerer, når nogen gør noget negativt med os. Vil vi så gøre gengæld, eller vil vi vælge at sige, nej,
Jeg vil ikke gøre gengæld. Jeg vil gøre noget godt imod dem i stedet for. Jeg vil ikke være ligesom dem. Jeg vil ikke ned på deres niveau. Jeg vil gøre noget godt. Jeg vil sige gode ting om dem. Det er vores valg. Se ikke på alle de andres fejl, men se først og fremmest på det, som der måske er i dit eget liv. Og tit og ofte, hvis vi har problemer, så er det fordi, vi har en negativ måde at give respons på. Så lad os disciplinere os selv, så vi ikke bare følger negative følelser, og lad tingene bare køre i en negativ omgang i vores liv. Så sig nej til enhver fristelse. Sig nej til de ting, der kan virke tillokkende, men som ikke er det bedste på lang sigt. Tænk på lang sigt. Tænk ikke bare på det kort sigt og på det, der lige umiddelbart tilfredsstiller. Men tænk på lang sigt. Vær klog. Brug din hjerne. Det er en af de bedste gaver, Gud har givet dig. Hvad kan du komme til at opleve, hvis du vælger den her vej, som jeg taler om i dag? Hvad er nogle af de gode ting, som Gud han kan gøre? For nylig der hørte jeg en historie om en mand, som arbejdede i 7 år på et værksted, et bilværksted, med at reparere biler og så videre. Og han var faktisk en af de bedste på det her værksted. Men chefen for værkstedet kunne ikke lide ham. Så i 7 år, selvom han var en af de bedste, så fik han ingen lønforhøjelser, han fik ingen ros, han fik bare kritik, og det var negativt, det der kørte rundt om ham. Men han valgte at sige, nej, jeg vil ikke give respons på samme måde, jeg vil være god, jeg vil tilgive, jeg vil opføre mig som en god kristen. Jeg vil gøre det, der er rigtigt. Og i 7 år arbejdede han her, og det var virkelig hårdt. Så lige pludselig en dag, så ringede ejeren af værkstedet til ham. Altså ikke chefen for værkstedet, men ejeren af hele værkstedet. Han ringede og sagde til ham, jeg kunne godt tænke mig at sælge mit værksted til dig. Kunne du godt tænke dig at købe det? Og han sagde, ja, det kunne jeg måske godt, men jeg har jo ingen penge til det. Og så sagde ejeren, jamen, det har jeg tænkt på. Jeg vil faktisk gerne låne dig de penge, og så kan du betale af til mig, og det er ikke noget problem. Jeg skal nok finde en rigtig god ordning til dig. Og det blev faktisk til, at den mand, som ikke fik nogen lønforhøjelse, og som gik der i 7 år og bare arbejdede trofast og godt, han blev ejeren af hele det værksted. Og til dagen i dag, der ved han ikke hvorfor, at ejeren lige præcis ringede til ham og sagde, at han gerne ville sælge til ham. Men den her mand, han troede på Gud, og det som man måske kan sige, det er, at Gud han så det i hvert fald. Han så det, og han er i hvert fald en belønner af nogen, som vil sige, jeg vil være trofast. Jeg vil gøre det, der er rigtigt, selvom der ikke bliver gjort gode og rigtige ting over for mig. Hvis vi gør sådan, så tror jeg på, at Gud han vil være med os, han vil velsigne os, ligesom ham i værkstedet. Sådan er det også på andre områder i livet. Gud han ser os, og han vil være med os. Her til sidst, så vil jeg gerne bede for 3 forskellige ting. 3 forskellige områder af dit liv. Og det første, det vil relatere til det, jeg har talt om. Det er med at blive en vinder. Det er med at lave om på sine vaner, sådan at vi ikke kører i gamle følelser, gamle negative vaner, men at vi virkelig må vende os til Gud og få styrke til rette tid fra ham, for at kunne komme videre i livet og kunne komme op på et højere niveau. Så lad mig bede for dig først med hensyn til det. Du er velkommen til at lukke dine øjne, der hvor du er i din stue eller hvor du nu er. Så bare luk dine øjne og vær ind foran Gud, mens jeg beder den her bøn for dig. Kære Gud, jeg beder dig om, for hver eneste person, som lytter til den her bøn, at du må hjælpe dem og styrke dem til at komme op på et nyt niveau i deres liv. Jeg beder dig om, at de må være stærke og ærlige i forhold til at se på sig selv og se, om der er noget i deres eget liv, som skal arbejdes med, og at det ikke bare er andre lederes skyld eller andre ansvarlige menneskers skyld, men det er deres eget ansvar, hvordan de giver respons, hvordan de har det inden i. Det er der ikke nogen, der kan holdes til ansvar for andre end os selv. Og jeg beder dig om, at du må styrke dem til at erkende det, og at de må få styrke i dig ved din kærlighed til at løfte sig op og sige, nej, jeg vil ikke køre videre i det der. Jeg vil blive mere end en overvinder. Jeg vil komme videre i mit liv. Jeg vil få en ny fremtid ud af det her. I Jesu navn, så takker jeg dig, far, fordi du har hørt den her bøn, og fordi du vil hjælpe med det. Amen. Det næste område, jeg gerne vil gå ind på med hensyn til bøn, det er, og det er faktisk det allervigtigste, hvis det er, at det her område ikke er helt på plads i dit liv. Det er, Bibelen siger, at vi har alle sammen ramt ved siden af det høje mål, som Gud han har for os. Gud han har gode planer med vores liv. Han ønsker det bedste for os. Og han ønsker også, at vi skal kende ham. Vi skal kende hans søn. Vi skal følge hans søn af hele vores hjerte.
Og hans søn, som I jo sikkert alle sammen ved, det er Jesus Kristus. Han har vist os vejen til Gud, og han er også selv vejen til Gud. Vi må tro på ham. Tro på hans tilgivelse for de ting, vi har gjort forkert. Og så kan vi komme til Gud, som vi er. Så vi har alle sammen ramt ved siden af det gode mål, Gud har for os. For nogle år siden, der valgte jeg at tro på Jesus. Og jeg har mærket Guds indgriben i mit liv lige fra den dag, hvor jeg tog imod Jesus. Jeg har mærket, hvordan Gud har hjulpet mig, og han har styrket mig. Og jeg har været brændende, jeg har været ivrig for Gud lige siden da. Det har virkelig været den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget. Og sådan er der millioner af mennesker ud over hele jorden, som kan sige det samme. Som kommer i levende, moderne, relevante kirker, fulde af Guds nærvær og mennesker, som elsker Gud og ønsker at følge ham. Der kan godt være fejl og ske fejl i de kirker, men alle kirkerne, der er relevante og baseret på Bibelen, de ønsker bare at gøre det bedste, som det overhovedet kan lade sig gøre, for at se Gud komme ind og gribe ind i dit liv. Så, og egentlig så, det jeg vil til at bede for nu, det er ikke først og fremmest, at du sådan siger, nu vil jeg til at være religiøs, eller nu, det er lige med, at nu skal jeg blive medlem af en eller anden kirke. Først og fremmest så drejer det sig om at finde liv og fred i Jesus Kristus. Det drejer sig om en relation med ham, som alle kan få helt gratis ved at tro på ham, ved at tage imod ham ind i sit liv. Og jeg oplever bare, at det virker. Jeg tror på sandheden af det her. Og Gud, han er der, lige der, hvor du er i din stue nu. Så inviter ham ind i dit hjerte, hvis du gerne vil opleve hans virkelighed i dag. Jeg vil bede dig igen om, luk dine øjne og bare vær ind foran Gud. Han hører dine bøn og ser dine tanker. Og jeg tror på, at det ikke er en tilfældighed, du har slået ind på det her program. Men Gud, han taler til dig nu. Han ønsker, at du skal invitere hans søn, Jesus, ind som nummer et i dit liv. Så jeg vil bede en bøn nu, og du er velkommen til at gentage den efter mig, og på den måde invitere Gud ind i dit liv gennem Jesus. Så bed efter mig. Kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Bliv min allerbedste ven. Jeg tror på dig, og jeg vil leve med dig og for dig resten af mit liv. Lær mig at kende dig. Amen. Til sidst så vil jeg bare bede kort for helbredelse. Hvis det er, at du fejler et eller andet, du er syg, du har smerter et sted i dit legeme, så læg din hånd der, hvor det gør ondt. Læg din hånd der, hvor du er syg lige nu. Så vil jeg bede for dig om, at du må blive rask. I Jesu navn, så beder jeg dig om lægedom, Jesus, for enhver, som ser det her program. Jeg beder dig om lægedom lige der, hvor det gør ondt, i maven. I Jesu navn, jeg taler til enhver svulst i maven. Jeg befaler, at den skal dø ud nu, i Jesu navn. Jeg beder dig om lægedom i benene, i ryggen, smerter i hovedet, forsvind i Jesu navn. Al sygdom skal forsvinde i Jesu navn. Jeg takker dig, far, for lægedom nu. Lægedom flyd ud til enhver, som hører den her bøn i Jesu navn. Amen. Tusind tak, fordi du lyttede. Gud velsigne dig. Farvel.